Jeg præsenterer filmen Boss Boss. Jeg er Boss. Og her kommer Buzz Lightyear. Jeg er for Gyllenkål. Det var vel nok godt, jeg fik fat i den smukke, gyldne konkylie. Det er jo et rene ædelsten. Jeg klatrede lige op på Sørensen i nat. Han opdagede det slet ikke. Og nu har jeg den her rige skat. Jeg vil gemme den godt. Hej Buzz Lightyear. Konkylen er blevet stjålet. Vi må få fat i den. Hvad? Jeg kommer med det samme. Ha ha ha!